sammen, og velkommen til part 4 af min Disney Princess Challenge. Og ja, her er der en lille overraskelse, for som I kan se hernede, så er der altså dukket 2 nye medlemmer af familien op. Og det er William White og Matilda. Og jeg havde slet ikke ventet tvillinger overhovedet. Jeg havde faktisk slet ikke ventet, at Daniel ville blive barn i dag. Men det gik ret hurtigt. Han bliver snart. Okay. Og så fødte hun her for en halv time siden. Og der kom så tvillinger. Det er en dreng og en pige. Og jeg er glad, fordi jeg troede kun, at jeg fik drenge. Men jeg har også en pige nu. Så det er super dejligt. Og så er jeg næsten klar til at flytte min kæreste ind i huset, selvom han har et meget mere flot hus end mig. Eller en Snehvide, så skal han bo hos os. Prøv lige at se, hvor søde de er. William og Matilda. De bliver snart voksne, men hun skal snakke babysprog. Nu jobber jeg der. Og hun kan vugge hende. Og jeg glemte jo at sige, at når man får en baby i den her part, så når de bliver børn, så skal de have en dårlig egenskab alle, og det må ikke være det samme. Og Daniel her, han har fået dyster, så er det sådan meget dyster, ligesom hans mor. Og de her børn, de tyst lige på dem. Nu skal I give dem noget mad. Så nu har vi allerede 3 børn. Og så tyst. Og giv mad. Giv bryst. Ej, kan man slet ikke komme hen til hende? Nej. Ups. Okay, hvad gør vi så? Så stiller vi vuggen et andet sted. Hvor er vuggen herhen? Så. Nu kan man komme hen til sin baby igen. Det er jo ikke bare lægge det til at sove, når din baby er ked af det. Nå, storebror er sød. Hvor var den vred? Koldt brusebad. Okay, det prøver vi. Fordi han skal ikke være så vred. Og så kan han lige tysse på sin Nej, er det søster? Ja, søster. Oh my god, hun bliver fjernet fra hjemmet. Jeg kan ikke gøre noget. Så skal hun vågne og give mad og give bryst. Hun er inspireret klokken 2 om natten. Okay. Nå, jeg elsker babyerne, Sims 4. Han kan slet ikke. Ej nej, nu er han trist nu. Det er hårdt at være mor. Det her kom meget som et chok. Jeg troede ligesom, jeg kunne have babyerne en af gangen. Det kunne jeg ikke. Nej, hun sover. Hvordan? Falder hun søvn. Og William, hvordan går det med William? Nu, ej. Hallo. Kan man slet ikke komme til nu, eller hvad? Skift blæ. Og så burde de falde i søvn. Kom nu, fald i søvn. Hun vil nemlig også gerne sove lidt.
Ja, jeg skulle lige have alle mine cheat-penge væk, som jeg har i overskud for at købe de der hus der. Tys! Tig stille, baby! Tig stille! Snak babysprog. Ranke. Cheatbox skal væk. Skift B. Kom nu. Du larmer. Giv mad. I sutteflaske. Sådan. Det var det, hun ville have. Jeg bliver en rigtig dårlig mor, der bare afprøver alt. Nej. Endnu en kedelig kryds A-prøve. Daniel er næsten færdig, da han opdager, at han har fået set forkert i toppen, og alle hans svar står i et forkert rubrik. Han skal lige til at forklare sagen til læreren, da det går op for ham, at han vil blive nødt til at starte forfra. Og det er egentlig ikke en prøve, der påvirker hans årskarakter. Tilstå fejlen. Ja. Men det påvirker ikke hans årskarakter, så ja. Er hun på arbejde? Nej. Nej. Det duer ikke. Babe. Nå, det er mit dagpleje, så der er en anden, der kan tage sig af dem. Dejligt. Alle babyer husholdning og blevet sendt i dagpleje. Ja. Så længe der er tid nok til at lave lektier, så er det fint. Fordi børnene skal jo ind og få opfyldt deres stræben, eller få topkarakter, og jeg har valgt for Daniel, at han skal have topkarakter. Så jeg skal bare lige se hans færdigheder lidt. Og han er utilpas. Jeg tror altså lige, han beder hende om at gå, fordi han skal virkelig have noget søvn. Så tager vi lige en lur. Hvorfor er hun vred? Hvorfor? Det er det, så tager vi bare et koldt brusebad. Det lige hjælper altid, når han er vred. Det er super godt. Så. Stadig. Hvorfor er du så vred? Hvor hans mor så han kan gøre humør bedre. Så kom nu. Nej, du må ikke sove, for du skal lave lektier. Du må kun tage en lur. Sådan. Snehvide begynder at tjene mere og mere. Dag. Nej. Baribi Der er ikke så lang tid tilbage, så du må ikke sove mere. Sorry, men det må du ikke. Du bliver nødt til at lave lektier. Undskyld, men du skal lave lektier. – 25% gennemført. Han er oppe på... Okay, hvad laver hun? Hun får slet ikke tid til... Nej. Prøv så beskidt hun er. Ja. Tag et brusebad. Nej, tag et varmt og dampende bad. Så må babyerne altså lige vente. Flirtende. Hvorfor? Hun bliver virkelig flirtende på de mest mærkelige tidspunkter. Sov babyen, please. Okay, what to do? Hun må ikke blive fjernet fra hjemmet. Hun skal give bryst. Kom nu.
Sådan. Okay, men det var mest en catch-up, så ikke sådan i næste part bare var helt, hvad der skete. I næste part tror jeg, at jeg vil få Snehvide til at fri til Jason, så han kan flytte ind i huset. Og måske har vi også fået lidt flere penge, så jo mere hun arbejder, jo større chance er der for, at jeg kan gøre huset større hurtigere, fordi at, som I kan se, nu har jeg allerede fået 3 børn. Det var uventet, men jeg har fået 3 børn, så næste gang hun bliver gravid, så skal der ligesom være noget mere plads. Så yes. Jeg håber, vi tager med. Husk at like, abonnere og skrive i kommentaren, hvis der er noget, jeg skal gøre bedre næste gang. Vi ses!